Er du klar? Ja. Kat. For helvede, Kat. Gå væk. Gå væk. Ja. Jeg er flygt. Ej, hvad sker der for dig, Kat? Gå nu væk. Nej. Ej. Lorte, Kat. Ul. Ul. Den der. Det er du kom forbi. Ja, okay. Nu bliver katten væk. Okay. Sorry. Nu står lige bare med at gå ud. Oh. Nu finder vi stadig.